I dag skal vi prøve at kigge på en af Danmarks mest populære modeller, vil jeg næsten våge den påstand, Adria Action. Det her det er en 360 LH, det er den populære udgave, den med de to enkeltsenge, eller bænkene, som man siger, hvor man så ligesom redder dem op til sovepladser der. Den her, det er sådan lidt et udstyrsstykke for sig. Der må man sige, der er lidt af det hele på. Der er mover på den, der er monteret aircondition i den, der er gasudtag og vand, byvand, og jeg skal give dig solsætter på taget, så alt hvad der kan ligesom bimle og bamle, det kører simpelthen i den vogn her. Det er en årgang 2012, og layoutet er lidt ligesom som vi kender det, med endekøkken herhenne, og så al den her plads herhenne. Det er en panoramaudgave, det vil sige, at den har den her store rude oppe i toppen hernede. Den går lidt længere ned på de nye modeller, men det er jo selvfølgelig det, der sker, og så skal man jo vælge lidt noget, der er lidt nyere. Men den her, den har altså alt i udstyr og tilbehør, som man næsten kan regne med. Der er et Isabella fortæl med også den her, som er lavet specielt til Action, så Adrias, eller Isabellas Action fortæl er med til den også. Der er ultraheat i den, det vil sige, at varmeovnen kan varmes op på strøm, og det er også en af de ting, der er her i. Vi kigger herinde på badeværelset, det er også som vi traditionelt kender det. Der er jo rent faktisk bruserum hernede, så der kan du tage brusebad, brusearmaturet her, ikke også, og toilettet, og med klapvasken, som man også kender fra de tidligere modeller. Ja, men er man til Action, og vil man godt have lidt ekstra end det, der er standard, så prøv lige at tjekke annoncen ud hernede, om det her det kunne være en vogn for dig.